Det er mandag. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er omkring jul, ja. Julebal, ja. Det var sidste december eller 1. december, det er særligt, jeg kan huske. Men jeg var på weekendorlov fra Kastellet i København. Jeg var sergeant-aspirant på det tidspunkt. Og ja, men så var det der. Og, som man sagde godt synes, så var det det. Så var den G på B. Så var det hvad? G på B. G. Det var kaldet det første blik, eller i hvert fald kaldet det første dans, og han lukkede den. Så kort efter, så viste det sig, at vi havde fået en lille bonus i pakken. Og så gik det stærkt. Slotskirken, Alner Kro. Og så var vi i gang med, at det skulle vise, at det indeholdt flere flygtninge end omrejst til. Ja. Den slår jeg. Men det er en ting, jeg aldrig glemmer. Og det var den dag, du... Og min rentfugstation blev hævskidt. Og et eller andet, jeg havde sagt til regionen, han sagde, man skulle fandme på, at du gik med en målbog. Og så jeg kiggede på og sagde, det skulle godt være. Men hvis du gik med en målbog, så er der jo dejligt en målbog. Hvad er det så? Og så fandt jeg så ud af, at det kunne heller ikke passe skole, fordi din familie stammer fra Kjellerup. Og så var der altså en ulyde, så vidt jeg husker. Det er ikke ulyde, der kommer ind. En hvad for en? Skal du lægge noget værst på dig? Fanden er I stadig? Jyder. Jøder. Ja, midt juden. Midtjylland. Midt juden? Ja. Men så gik det så op for mig, det kunne du sagt, at det selvfølgelig mig nu ikke. At jeg var en selv målbog. Men måden du sagde det på, gjorde jeg pludselig dig til målbog. Og så er det ret imponerende, når man tænker på din film, det var det fra Kjellerup, altså de ulyde der. Og det vil sige, så har vi jo haft en hel kultur på det. Ægteskabets små sejre har givet den næste overskrift, hvor jeg skriver det. Jeg har altid sagt, at det var utrolig vindende at blive gift. Det skal I bare huske på, at jeg sidder her rundt omkring. For pludselig lærte jeg ting, som jeg aldrig nogensinde troede eller vidste var et problem. Toiletbrættet, det skal have en bestemt position. Ja, det har du svært. I bare se, toiletrullen, den skal have en rigtig position. Ja. Nemlig. Den skal ikke kræve lige mor væk. Og jeg lægger det lige her, det betyder ikke, at det skal ligge der i 3 måneder. Og vasketøj ikke til at gå i kolen. Selvom jeg troede, det var sådan et system, der fungerede, det er heller ikke helt korrekt. Og at det står lige der, betyder, at jeg skal ned i hele huset. Og når du siger, at du kan bare gøre det på din måde, så er det en fælde. I do it my way. Jeg lærte det, tror jeg nok. Som det er målbog i åben, der er, så skubber jeg en siden om en bak for at få den ud i den anden side igen. Livs rejse. Du får mest af at sætte den næste overskrift på. Vi har boet ovenpå Sydvejen i Kuså. Vi har bygget hus i Bløjt. Vi har flyttet til Tønder. Du har fyldt med mig i karrieren, HD-studiet, jobskift. Som om du havde indbygget GPS, der min stemme var mere ude. Der altid sagde, omregn rute igen. Du tog de jobs til dig. Kontor, rengøring, stuepige, bageri, ældreforsorg. Du har styr på børn, hus, madpakker og alt det. Det får en familie til at fungere. Jeg tog hurtigt regnskab, du tog hurtigt i virkeligheden. Den der indbyggede GPS, den skal vi altså lige tage et græns selv, fordi det er mere en metafor. Fordi det gode, hun skulle hjælpe mig i Skudstrup på et andet tidspunkt. Så havnede hun et eller andet sted ude i det. Min svigermor var efter den side. Og hun kom aldrig med Skudstrup, jeg må selv finde. Så det der med GPS, den gik også. Var det ingen havbro? Nej, og så var jeg kommet hjem, så kom politiet med over døren. Var du blevet efterlyst? Ja. Og du er kommet hjem. Men et ægteskab, som jeg tror, vores hænger sammen, i hvert fald en af de limer, det binder os sammen, det er nok forskelligt, som er utrolig vigtigt i mange sammenhænge. Så
Som Niels Hausgaard har sagt, så er du praktisk begavet. Det er så begavet. Du kan knæppe, du kan sy, du kan plante, du kan få tingene til at fungere. Jeg kan lave regnskaber, jeg kan spille musik, og jeg kan spille sport. Prioritering. Og alligevel, eller måske netop derfor, så er vi fast sammen perfekt i 60 år. Og nu, Ole min fod, hvis jeg skulle vælge igen, så vil jeg formentlig stadigvæk få en museum. Den december aften. Jeg vil nok stadigvæk gå ind til dig. Jeg vil stadigvæk åbne det svine til dig. Selvom du måske allerede tænker en ting, ham der, han opfører sig som en mål. Han er min mål. Tak for 50 fantastiske år. Tak for kærligheden, og tak for tålmodigheden, og tak for, at du ulyden har holdt styr på mig i bolden i 5 århundreder. En skål for os, og skål for det, jeg skal år. Jeg lover at holde toiletbrættet nede, og toiletrumpen, den roterer rigtigt. Så hvis du bare lige minder mig om en gang. Så er det rejse over. Udlæng lige der. Hurra! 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 Skål! Det mente jeg, vi skulle rejse på cykel.